Smil TV Aarhus. Hej og velkommen til Smil TV. I dag har vi fået gæster i studiet, og det er Jon Brandgaard Toft. Er det korrekt? Brandgaard med S, men ellers ja. Og kan du fortælle lidt om dig selv? Det kan jeg da. Jeg hedder Jon Brandgaard Toft. Jeg er 37 år og født og opvokset her i Aarhus. Og spiller musik og hygger mig. Du er forfatter og har skrevet nogle forskellige science fiction trilogy bøger. Hvordan blev du forfatter? Jamen, det bliver man egentlig meget nemt. Man skal bare sætte sig til at skrive et eller andet. Så bliver man forfatter helt af sig selv der. Jeg skrev den første af de der science fiction historier allerede i skolen, da jeg var 15 år. Fordi jeg kedede mig, tror jeg. Eller så i hvert fald. Men og så en blev til flere. Og så nu har jeg da skrevet 10 stykker eller sådan noget, tror jeg. Jeg har læst, at du blev rost op til skyerne af, du blev sammenlignet med en anden forfatter. Ja, det skal nok passe. Jeg skal ikke lige kunne huske, hvem du tænker på der. Jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder. Jeg mener, han hedder Jakob et eller andet. Siger ikke lige mig noget, men det kan godt være. Det må vi lige, researche på. Ja. Hvor kommer din interesse for science fiction? Ja, hvor kommer interessen fra noget fra? Altså, det er bare de ting, jeg synes er sjovt, jeg godt kan lide. Særligt sådan noget med tidsrejser og ting, der foregår ude i rummet og sådan noget. Det. Star Wars og sådan noget, det har jeg altid godt kunne lide. Så det er også det, der er sjovt selv at udforske. Så du er blevet inspireret af Star Wars og Star Trek. Ja, og andre ting. StarCraft, computerspillet. Og ellers bare en masse science fiction bøger også, jeg har læst selv. Det er spændende. Nu hopper vi helt over i en anden boldgade, fordi at hvordan fik du så interessen for musikken? Den har også i virkeligheden altid været der, fordi jeg voksede op med musik. Min far, han spillede i et Beatles-kopiband, da jeg var lille. Og min mor har spillet klaver, og jeg voksede op med hjemmet med klaver, som man siger. Og så begyndte jeg at spille trommer i 6. klasse eller sådan noget, og ja, har bare taget det et instrument ad gangen derfra. Har du også spillet sammen med andre kunstnere? Ja, altså jeg spiller jo i The Mumes til daglig. Og det har jeg været med i siden 2018. Men også ud over det, så spiller jeg med Jakob Haugaard, som jeg faktisk skal ud og spille med i aften. Så det er et sjovt tilfælde. altså når man spiller trommer, så er det forholdsvis nemt at springe på ting, som andre spiller. Så skal man bare kunne rytmen i virkeligheden. Man skal ikke bøvle så meget med at lære sangene med akkorder og den slags. Så det kan jeg godt lide. Og i forbindelse med festugen skal nok spille derinde. Hvor omkring, så vi lige kan få vores seere og lytter med? Ja, vi skal da være meget velkomne. Jeg skal spille på mandag på Folkestedet. Og på tirsdag inde i byparken med Kultur, der dur. Du har skrevet en sang, der hedder Min AI. Hvor fik du inspirationen fra den sang til? Ja, men AI, det står jo for kunstig intelligens. Ja. Og det ser vi jo mere og mere, at folk bruger på forskellige måder. Og så tænkte jeg, hvad hvis vi tager skridtet videre og siger, at det ikke bare er noget, man kan bruge, det er noget, man skal bruge. Faktisk er det noget, man bliver født med, mere eller mindre,
en chip i hjernen. Og hvad for et samfund vil det så være? Så det har jeg lavet sådan en lille humoristisk, dystopisk sang om, hvor det hele ender galt til sidst. Jeg har også lagt mærke til, at du har endt på DR's liste der for nykommende musikere. Jeg tror, den hedder Musikkanonen, eller hvad de kalder den. Ja, Karrierekanonen. Karrierekanonen, ja. Ja, altså det er noget, man selv lægger op, og så håber man, at de lytter til den. Så jeg har ikke rigtig hørt noget fra dem, så måske kan det være, der sker noget. Vi må håbe dem, der vil spille på DR for et tidspunkt. Det kunne være rigtig godt. Har du været med i Danstoppen på DK4? Nej, ikke jeg ved af. Jeg har været i Godmorgen Danmark sidste år sammen med Chief One og The Mumes. Men det havde ikke noget med mit eget at gøre. Nej. Men jeg har været... de anmeldt min sang på en Danstop-blog. Så det er måske den, du har stødt på. Ja. Har du spillet på Sølund Musikfestival? Det har jeg. Det gjorde jeg i sommer, så og jeg spillede der mange gange med The Mumes, men første gang i år med bare mig selv. Og det håber jeg også, jeg kommer til næste år. Det lyder rigtig godt, at du får lov til at udvikle dig på scenen. Er det så den lille scene, Nellers telt, som er den lille scene, eller er det på den store scene? Ja, i år var det på teltscenen, og det synes jeg også passede mig fint, fordi det er sådan en hyggelig stemning, så kan folk sidde ned, og det er ikke sådan det vilde dansemusik, eller sådan det, jeg laver. Det er jo, man sidder og lytter, så jeg tror, at teltscenen er meget passende til mig. Har du nogle planer for fremtiden, musikmæssigt og andre planer? Jeg ved da også, du sidder og redigerer film og musikvideoer, og ja, du har også sådan et lille filmselskab, du kalder Solwing. Ja, Solwing, det er i virkeligheden mest bare et dække over alle de ting, jeg nu går og laver. Så kan jeg kalde det Solwing, og så ser det lidt flot ud. Men ja, mere musik og flere film, og det er jo det, jeg laver til daglig også med The Mumes. Og så laver jeg det også for mig selv nu, og for andre, der kan drage nytte af det, jeg laver. Og nu arbejder jeg på den næste CD, som ja, der er en håndfuld sange eller sådan noget til den snart, så dem kan I også høre nogle af i festugen her. Har du ellers andre projekter ud over musik? Ikke lige for øjeblikket. Der er det, jeg arbejder mest med. Jeg er til gengæld med i mange musikprojekter, så det er noget med at få kalenderen til at gå op. Det kunne du snakke med Jesper Gadegaard om. Ja, for jeg ved da, han har gang i masser af ting, ham Jesper. Åh jo. Ja, det er fedt. Det er godt at have noget at lave. Jamen, det var, hvad jeg havde. Tak, fordi du ville medvirke i Smil TV. Ja, jamen, du ringer bare. Og vi siger tak herfra, og tak, fordi I så med. Hej. Smil TV Aarhus.